Hej Jesper. Hej Mark. Det kan siges derude, at vi har fået at vide, at vi er elendige til det her. Og det synes vi ikke kan passe. Så den her gang, der er vi stone face. Vi er helt kolde. Der kommer ingenting fra os. Hvornår har spøgelserne fødselsdag? Det ved jeg ikke. Det har de næste. Jeg elsker, når du laver sådan skuespil. Hvad er det farligste at ryge op i rundetårn? Ned. Jeg synes, jeg er bedre til det lige nu. Ja. Hvad kalder man en alligator i en vest? Det ved jeg ikke. Investigator. Hvad spørger Indiana Jones om inde hos bilforhandleren? Hej, sådan Ford. Ej! Nej! Nej! Hvad kalder man en måge, der er bøsse? Det ved jeg ikke. En homo. Jeg er kun halvvejs. Hvordan, vi bliver nødt til lige to sekunder. Hvorfor har man aldrig set elefanter gemme sig i træerne? Det ved jeg ikke. Fordi de er virkelig gode til det. Okay, hvad er det, som kvinder har mellem brysterne, når de er i overgangsalderen? Det ved jeg ikke. Navlen. Hvorfor sad æblet og bananen i det mørke rum? Æblet og bananen? Det ved jeg ikke. Fordi pæren var gået ud. For helvede, man. Hvad bestiller fåret altid hos den lokale pølsemand? Det ved jeg ikke. En med det hele. Hvad kalder man en pandekage, der snakker grimt? En bandekage. Hvordan kan det være det eneste?